Sådan der. Hej folkens. Ja, hej alle sammen. Nu sidder bare jeg der. Vi vil gerne fortælle om vores undervisning. Jeg vil gerne fortælle, hvad vi forventer af den kommende undervisning i medietimerne. Fortæl. Du starter bare, og så når du kommer til video, så overtager jeg. Vi forventer, at vores timer ikke er ligegyldige. Vi foretrækker, at vi kommer til at bruge det, vi får lært i fremtiden. Ja, jeg forventer, at vi forventer, at vi kommer til at lave flere film, og lære mere om filmredigering, og kommer til at tage flere billeder og mere billedredigering på sådan lidt højere plan. Sådan lidt højere plan, ja. Vi forventer med at blive fortsat med at arbejde på PC, i stedet for at skrive på papir, med for meget ondt i hånden. Og når vi går i gang med et emne, så forventer vi, at vi bliver færdige med det, før vi begynder på noget nyt. Ja. Hvor? Vi er noget her til. Okay. Vi forventer, at lærerne starter positivt ud hver onsdag og fredag. Vi forventer en god indstilling fra alle selvfølgelig, og det gælder også os selv. Vi foretrækker mange flere ture, altså vi kommer ud på mange flere ture, fordi at det bliver for kedeligt, at vi skal sidde herinde i klassen hver gang. Ja. Har vi mere på dagsordenen end hvad, Pip? Ja. Nej. Okay, nej. Men Pip, jeg tror ikke videoen den var 3 minutter endnu, så skal vi bare snakke lidt. Skal vi bare så snakke lidt? Ja, vi siger bare. Okay, så du AC Milans kamp i går? Nej, svært. Jeg tabte min fucking odds for 500 kroner. På hvad for en? Hvad? På hvad for en? En eller anden fucking lyder her. Den der, hvad hedder Celtic, ikke? Ja. Hvad er det? Nej, jeg føler ikke mest Celtic. Hvorfor? Fordi Celtic er dårlige. Fucking... Jeg ved ikke, hvem jeg odds på Celtic eller det der. Fuck det. Nå. Ja, vi ses.